Hej alle sammen og velkommen til dette nye afsnit af Frit i Camperen. Nej, jeg har ikke et ødelagt varmeapparat i min autocamper, så hvis du ser mig sådan her, er det fordi jeg faktisk gerne vil tage dig med til et lidt køligt sted. I mellemtiden åbner jeg vinduet, så du kan begynde at forstå, hvor jeg er. Så i dag tager jeg dig med indenfor på Camping Olympia. Vi er i Toblach i Alta Valpusteria. Campingpladsen er åben i 365 dage om året. Lad os starte med at definere, hvad en vintercampingplads betyder. En vintercampingplads betyder, at den har, for eksempel som her, hvor Camping Olympia ligger nu, 22 pladser, der er forbundet med en gasforbindelse. Så når du ankommer med din autocamper, din campingvogn, behøver du ikke at huske at skifte gasflaskerne til at forsyne køkkenet og opvarmningen. At bo på en vintercampingplads betyder at have badeværelser, der virker og er opvarmet, hvor du kan tage brusebad, hvor man kan klæde om, hvis det er nødvendigt, hvor man kan tage et brusebad, hvor man kan slappe af. Camping Olympia har også 2 kurbade, eller rettere 2 afslapningscentre, lad os kalde dem det. Et meget mindre, som er privat og som jeg tager dig med til senere, i landsbyen Alping Lodge, og det andet er lidt større, som ligger inde i receptionsbygningen, og som har sauna, tyrkisk bad, jacuzzi og et afslapningsområde. Nu tager jeg dig med til badeværelserne. Disse er badeværelserne ved indgangen, og du kan se, at der både er en herre- og en kvindedel. Og til børnene er der et pusleområde, som du kan se, at de har, for at være i stand til at skifte babyer i bleer, kort sagt et område reserveret kun til dem. Så er der mændenes del, hvor badeværelserne selvfølgelig er opvarmede, og hvor badeområdet er adskilt fra bruseområdet. Når du går udenfor, finder du i den modsatte del, hvor opvasken vaskes, hækkesmækkerne, mens en særlig funktion, som jeg ved vil glæde venner, der har en video, det er deres bad. Du kan se, at der indeni er et badekar, hvor du kan vaske dem, og selvfølgelig ovnen, hvor du kan tørre deres pels, og det er udelukkende deres. Dette er på den anden side det kemiske toiletområde, hvor du kan skylle cisternen i din campingvogn, i din autocamper. Og i stedet, altid i det samme område, men på den modsatte side, finder du det område, hvor der er vaskeriet, tørretumbleren og vasketøjstativet. Så det er for eksempel serviceblokkene. Alle pladserne er elektrificeret. Der er selvfølgelig afløb til vand. Campingpladsen er, som jeg fortalte dig før, åben 365 dage om året. Men på campingpladsen kan du også bo i disse, som jeg vil bringe dig nu, er en landsby med 9 små hytter. Alle lavet af bæredygtigt træ fra Valpusteria. Indrettet i Alta Valpusteria-stil, domineret af træ og sten. Det er sådan små hytter, begynder man at skimte. Indenfor er der en dedikeret hytte med sit eget wellnesscenter. Dette er indgangen til disse hytter. Dagen er ikke smuk, men jeg vil sige, at det bestemt giver en idé om, hvad disse hytter er. Disse hytter er. Indenfor er der et dobbeltværelse, et værelse med en køjeseng til børnene, køkkenet selvfølgelig og stuen. Der er også, og jeg tager dig med, mens jeg går, det du ser her til venstre, er afslapningsdelen med en udendørs gangbro foran. Indenfor er der selvfølgelig en sauna. Alpehytter fungerer, det er det de kaldes, og denne landsby fungerer tydeligvis hele året rundt, selv om sommeren.
og er udelukkende dedikeret til dem, der ikke har en campingvogn, autocamper eller telt og ønsker at bo midt i Dolomitterne, for i dag er en dag, hvor skyerne er lave, men alt hvad du ser omkring dig er udelukkende omgivet af opperpustertiger Dolomitterne. En anden ting at huske er, at campingpladsen også har en swimmingpool om sommeren, så selvfølgelig ikke om vinteren, men poolen er udendørs, og det er absolut en af de mest behagelige pools, du kan have på en campingplads, fordi du nemt kan gå derhen ud af din campingvogn. Jeg vender delen igen. Vi ankommer til indgangen til campingpladsen, fordi indgangen er blevet fuldstændig restaureret, eller rettere, de har fuldstændig ændret indgangen i forhold til, hvad den var for noget tid siden, og det betyder, at der ikke er nogen hindring for dem, der har en autocamper, også størrelse XXXL, både i længden og i højden, fordi der er en bue, der er særlig stor og let at passere med autocamperen, mens adgangen til campingpladsen er gennem en elektrisk bar, når du er ved indgangen. Når du registrerer dig, så får du dette badge, så du kan tænde, komme ind og ud. Dette er de pladser, du ser. Nogle er optaget af campingvogne og andre af autocampere. Selvfølgelig har campingvognene ofte en indgang, som er verandaen, mens andre har en træindgang. Og dem, der er bedre udstyret, har naturligvis denne træindgang, som jeg forklarede dig, som har smagen af et permanent hjem. Lad os se det sådan. Og med mindre af et mobilt hjem, end Roulotte måske er. Du kan stadig se til venstre i bunden af af- og pålæsningsområdet. Campingpladsen fungerer nøjagtigt. Eller rettere ligger midt i skoven, som du ser bag mig, og er fuldstændig omgivet af bjergene i Alta Pusteria, når du om vinteren skal nå skiliftene Pianti di Assi, er der en shuttle, der tager dig direkte til stationen, hvor du fra stationen nemt kan nå alle skiliftene, som Alta Pusteria tilbyder. Og der er så mange af dem her, jeg er ankommet til indgangen. Jeg vil vise dig lige nu bag mig buen, som jeg fortalte dig. Og dette er indgangen. Nær indgangen er der også restauranten, hytten og baren, hvor du til sidst kan spise. Restauranten har et meget formelt aspekt i den forstand, at det er ikke som en chalet, men den er meget formel og frem for alt også meget rig på valg af retter og kvalitet. Når det er sagt, så ønsker jeg dig en god fortsættelse, og så går jeg i bad. Og så takker jeg min ski på ciao til alle. Vi ses næste gang. Ciao!